proteinpulver kan være et udmærket supplement til en i øvrigt sund og velafbalanceret kost. Det kan være en nem løsning, hvis man har lidt travlt om morgenen for eksempel, og gerne vil hurtigt lave noget mad og har brug for lidt protein i sin kost, så kan det være okay at putte lidt proteinpulver i en smoothie for eksempel, eller hvad det nu kan være. Det er vigtigt, når vi taler proteinpulver, igen at gå efter høj, høj kvalitet. Meget af det, især valleprotein, vi kan finde på markedet, er affaldsprodukter fra ostindustrien og og det er fyldt med alt muligt, som måske er mindre hensigtsmæssigt. Så hvis vi spiser eller hvis vi bruger proteinpulver i vores kost, jamen så er det vigtigt at gå efter en høj kvalitet igen. Og igen, så vidt muligt økologisk. Og i min optik også plantebaseret protein. Kan du være mere konkret om hvilke proteinpulver? Altså sådan, de proteinpulver, jeg kan finde på at anbefale, der vil proteinet typisk komme fra ærteprotein, eller risprotein, eller hampeprotein. Mm. Jeg anbefaler ikke sojaproteinpulver, eller jeg anbefaler meget sjældent valleproteinpulver. Jeg synes, de er okay. Ja, men igen det der med syre-base-balance, altså man skal sikre sig, at man også får grøntsagerne og nogle kulhydrater ind også. Men de er jo tit en erstatning, sådan nogle proteindrikke, for et almindeligt måltid. Men igen med måde, altså det kommer også an på, om du er en sportsudøver, eller om du sidder stille, eller om du er syg, om du fejler noget, eller om du skal slanke dig. Så der må den hver individuelle tag stilling til det, måske i samråd med en behandler, der ved meget om kost, og hvor meget han eller hun skal have. Så har jeg stor respekt for, at nogen synes simpelthen, at pulvermad er det klammeste i hele verden, og så skal man da holde sig langt væk fra proteinpulver. Men så kan man jo bare supplere sin mad med andre gode proteinkilder. Det er der ikke noget.